Hej alle sammen og velkommen til min julekalender. I dag der skal vi kigge nærmere på det, som jeg har stående her. Og det er altså marcipan, og vi skal lave noget julekonfekt, eller hvad man nu kan kalde det. Yes. Så vi tager altså lige og får åbnet op for vores, vores nukker her. Bum. Sådan der. Så det vi gør nu, det er, at vi har altså pakket vores marcipan ud, og så skal vi have skåret det ud i nogle stykker, og jeg tænker, vi bare laver et eller andet mega random. Så jeg tænker, vi måske prøver at bygge et hus eller et eller andet ud af de her pinde og det her marcipan her. Så har vi nogle vægge på her. Jeg ved ikke, om det er voldsomt stabilt det her, men ups. Nå, det var det ikke. Jeg tror godt, det kan lade sig gøre at lave sådan et hus ud af marcipan, hvis man altså er pro nok, ikke? Det forreste på vores hus, det er altså sådan en dør, hvilket giver meget god mening. Sådan der. Og så skal vi jo have en skorsten, og det tænker jeg, vi kan godt lave en skorsten ud af noget nuka. Jeg tænker, vi lige hurtigt skærer en side her, som vi lige knalder på her, fordi så har vi nemlig noget, som kunne ligne en dør her på siden. Og her der har vi altså en dørmåtte. Det er sten. Og i og med, at det sner udenfor, så er det selvfølgelig vigtigt også at skabe et snelandskab. Og det er fordi, det her det er altså op i et land, som hedder Manguai. Guai. Og der er sneen blå. Det kunne selvfølgelig også være meth til jer, der har set Breaking Bad. Og i Manguai, der bor en lille mand, som hedder Nils. Og Nils, han bor i Manguai, i hans hus, og han er meget stolt. Men det eneste, Nils han mangler, det er simpelthen en hat. Og det ligner lidt, at han har fået en lort på hovedet, men det er det altså ikke. Det er altså en kasket, som Nils er meget glad for. Og hans søn hedder... Ej, Nils. Det var noget fjollet noget. Og det er altså det er Nils' søn, Lucifer, som han har fundet op i bjergene. Det her, det var altså historien om Nils og Lucifer, som altså bor op i Manguai-bjergene. Og ja, og det er altså, det er spiseligt nok, det her. Sådan her. Og Nils, han er altså rigtig glad for hans kasket. Så nu skal vi altså til, hvem der vandt vores julekode fra i forgårs. Og spørgsmålet var, hvor mange bogstaver er der i alfabetet? Og det var altså ordet alfabetet. Og vinderen af julekoden, det blev altså Emma. Og tillykke med det, Emma. Du gav det altså rigtigt. Og ja, du har vundet et halvt års forbrug af nuka. Og vi skal altså til dagens julekode, og den er: Sørens far har tre børn. Den ene hedder Rip, den anden hedder Rap, og hvad hedder det sidste barn? Hvis du allerede sidder med svaret, så skriv det ned i kommentarfeltet, og så finder jeg en person, som kommer med i min næste julekalendervideo. Skal vi ikke sige farvel, Nils? Farvel!